Ja, tak. Jeg skulle lige trykke på optag. Kan I godt høre mig alle sammen? Det kan I. Kan I bare markere op med hænderne. Jeg tænker lidt forslag. Jeg spurgte, hvad forventes der? Og så spurgte jeg egentlig, om I skulle bare stille spørgsmål. Og det kan godt være, det bliver sådan lidt, hvad skal vi spørge ham om? Så jeg vil lige indlede med det redskab, som jeg selv har opfundet, og det er bare en simpel tegning af et hus, for at folk skal huske, hvad redskaber jeg underviser dem i. Noget af det problem, jeg fandt på, eller udfordring, jeg fandt ud af, det var, at folk kunne ikke rigtig huske de redskaber, som, okay, mine workshops foregår altid på den samme måde. Det er noget, jeg afprøvet. Det er afprøvet på rigtig mange forskellige måder, rigtig mange gange, og det her, det er den bedste. Jeg starter altid, alt afhængig om jeg har 1 time eller 3 timer, som regel 3 timer, så starter jeg med 20 minutter at give de her redskaber, de public speaking redskaber, de 5 fundamentale public speaking redskaber, som jeg har puttet ind i en tegning af et hus, for at folk skal huske dem. Så når folk, så giver jeg en opgave, jeg deler folk op i grupper, gerne i 3 til 5, alt afhængig hvor mange der er, der er maks 50 i mine workshops, så siger jeg så til dem, nu skal I lege forskere, I skal rollespille, I skal lyve. Og så skal de så op på scenen, og så skal de præsentere et produkt, som de har opfundet, som de her forskere, de nu er. Det er et rollespil. Og der skal de bruge the scientific pitch. The anatomy of the pitch hedder det også. Og det er, jeg har den inde i reolen, det er lige meget, men det er bare, hvordan man sælger et produkt. Det er sådan salgsgangen, og så skal de så bruge i den salg, de har op for scenen, skal de så bruge de her 5 public speaking tools, som jeg lige har undervist dem i. Og de kommer nu. Her er tegning af et hus. Og jeg kalder det, kan I se det alle sammen? Jeg kalder det the speaking house. Fundamentet for enhver tale, som man skal holde, det er, at man har lært den udenad. Og der er min memo-metode, det er Loci-metoden af Cicero. L-O-C-I, The Loci Method. Og det er den metode, som også Anders Matthesen bruger, alle de store stand-upper i USA. Prøv lige at markere, hvor mange kender Loci-metoden. Ræk hånden op. Hvor mange kender ikke Loci-metoden. Ræk hånden op. Hvor mange kender ikke Loci-metoden. Det er en udenlærmetode, som er opfundet for 2.000 år siden af Cicero. Fantastisk metode, og det går ganske enkelt ud i, at man går rundt i sit hjem og indlærer sin tale. Man går rundt den gang, man har det første, du gør, når du kommer ind i en garderobe, det er at hænge din frak. Så står du og indlærer det første minut foran din knage, hvor du hænger din frak. Så går du måske ind i stuen, der indlærer du det næste minut. Og det er en sindssygt hurtig måde at indlære og ihukomme og huske sin tale på. Så det er altså Loci-metoden, og det er den, som stand-upperne også bruger. Jeg holder jo keynotes, bestilling keynotes, talks, og de er på 45 minutter, og på den måde vil jeg gå rundt i mit hjem i 45 minutter, eller cykle en tur i 45 minutter og kigge på det samme, så indlærer jeg meget hurtigt en keynote talk. Så, men når man kan sin tale uden ad memorization, altså fundamentet i huset, det er memorization, at huske din tale. Hvis der er et godt fundament på et hus, så husker man sin tale. Hvis man kan sin tale udenad, det er et godt fundament, så får man ro på. Så det er ligesom det første, det er det her udenadslære. Den klarer du ved Loci-metoden. Okay? Nu skal I forestille jer, at publikum sidder inde i huset. Døren, det illustrerer starten på din tale. Starten på din tale. Du skal aldrig starte med at sige dit navn. Du skal aldrig starte med at sige, hvad du taler om. Fordi det står garanteret i programmet. Det står i Toastmasters-programmet, hvad du hedder og hvad du skal tale om. Så lad være med at starte med det. Det er dobbelt konflikt. Start med for eksempel, du kan starte med at stille et spørgsmål, som er relevant til dit emne. Når du stiller spørgsmål, så skal du altid række hånden op, hvor mange herinde har bla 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 bla. Og så skal du holde hånden op, så det markerer, at du forventer et svar fra dit publikum. Hvis du ikke rigtig får noget svar, så gør du det modsatte. Så rækker du den anden hånd op, og så siger du,
Hvor mange herinde har ikke prøvet at bla bla bla. Du stiller et spørgsmål, som er relevant til det emne, du skal tale om. Og så måske et par stykker der. Og så siger du, den tredje, den bruger jeg tit. Hvor mange herinde har ikke lyst til at række deres hånd op i vejret? Og så begynder folk at grine, og de begynder at forstå. Altså, jeg i tale sætter altid, jeg sætter altid en forventningsafstemning, at jeg forventer, at folk deltager meget. Hele tiden massiv deltagelse. Og det er deltagelse, connection, forbindelse med dit publikum, det er væggene. Det er væggene. Du skal stille ongoing spørgsmål. Jeg stiller gerne 2-3 spørgsmål i minuttet til publikum. Nogle af de her spørgsmål, dem forventer jeg svar på. Andre gør jeg ikke. Nogle spørgsmål er det, man kalder en cliffhanger. Hvor jeg, undskyld, det var da irriterende, hvor jeg aldrig nogensinde kommer med svaret. Eller måske kommer med svaret til sidst i min tale. Det var et cliffhanger spørgsmål. Der er altså 3 typer spørgsmål, og det er væggen. Det markerer væggen. Starten, det kan altså være et spørgsmål, men det kan også være et ordsprog. Jeg starter, når jeg taler i advokatfirma, som ikke gider at høre på mig, som er ofte blevet tvunget til den her workshop, så starter jeg altid sådan her. I have a dream. I have a, og det er meget højt. Jeg starter meget højt. I have a dream that one day on the Red Hills of Georgia, sons of former slaves and sons of former slave owners will join together at the table of brotherhood. I have a dream. Og jeg kan love jer for, alle de her advokater, de har lagt deres telefon ned, de har lagt deres computer ned nu, fordi de tænker bare, what the fuck is going on here? Og så går jeg videre over, I gør sådan her, og så markerer jeg. So I say to them tonight, we do not have a white America and a black America. We have a United States of America. And I ask them tonight, can we unite? Yes, we can. Yes, we can. Og så har jeg dem. Hvis jeg ikke har dem der, så går jeg over i en stærk, følsom sårbarhedshistorie. Nogle gange, så skal man blive rigtig personlig, så går jeg over i en hurtig, personlig historie. Hvor jeg fortæller om den dag, jeg blev ringet op af min mor, og min far var død. Og den startede jeg sådan her. Det var en forårsdag i maj. Det var den der forårsdag i maj, hvor temperaturen stiger de der 10 grader på 3 timer. Jeg var så glad. Jeg var så glad, for jeg havde fundet ud af, at jeg kunne tage vinterfrakken og putte over i min forreste cykelkurve, og jeg kunne have med handskerne, dem havde jeg smidt derover, og jeg cyklede for første gang i en t-shirt igennem København, og fuglene pipede, og det var 10 grader på 3 timer, det var fantastisk. Og folk var kommet ud i sommertøj på deres cykler, alle smilede, alle sagde hej, alle var så glade. Og så kunne jeg mærke, at telefonen ringede i min lomme. Kender I det der, hvor man kan mærke, at du skal ikke tage det der opkald, fordi det kommer til at ødelægge den her vidunderlige dag. Og det gjorde det. Det var min mor, der skreg og råbte og var fortvivlet, at far havde været død en kort øjeblik, men hun troede, at ambulancefolkene havde fået genoplivet ham. Og jeg kan huske, jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt, at det er den her dag, på den her vidunderlige forårsdag, at jeg skal miste min vidunderlige far. Og nu har jeg dem. Hvis jeg ikke havde dem før, så har jeg dem nu. Og det er begyndelsen på den historie, jeg fortæller. Sagt med andre ord. Du er nødt til at connecte med dit publikum. Og du bliver nødt til at blive ved med at connecte med dit publikum, indtil du kan mærke, at de er der. Og det kan du tydeligt mærke. Du kan tydeligt mærke, når du har publikum i deres højre hånd, i din højre hånd, også i den venstre, når du har dit publikum. Jeg tester gerne mit publikum, fordi vi har en pause, ikke? Når så spørger jeg efter pausen, hvor mange har været ude og ringe til deres far? Fordi den her historie, den ender med, at far han bliver genoplivet, og han bliver bare budet til Rigshospitalet i en helikopter, og han bliver opereret. Og jeg kan huske, at jeg cyklede til Rigshospitalet, og jeg lovede mig selv, at hvis min far han overlevede, så vil jeg ringe hver dag til min far og fortælle jer, at jeg elsker ham. For det er ikke for sagt nok. Slet ikke nok. Jeg vil ikke sige det til en gravsten.
Det er slutningen på den historie. Den er meget længere, men det er slutningen. Og det er sjovt nok, fordi i pausen, så er der rigtig mange af de her mænd, der har været ude og ringe til deres far og sige, at de elsker ham. Så det virker. Det her, jeg gennemførte her, det kaldes en Brené Brown, hvor mange har set Brené Browns TED-talk, The Power of Vulnerability. Det er et must in public speaking. Hvor mange her har ikke set BB, Brené Browns TED-talk, The Power of Vulnerability. Skriv ned nu. Den skal I se. Brené Brown, den er så i over 100 millioner views. BB, Brené Brown, hun er professor i psykologi på University of Houston. Hun har lavet tre TED-talks. Tre TED-talks. Den første TED-talk, det var The Power of Vulnerability. Det er en must. Og så den næste, og det er for os public speaker. Why you should not listen to shame. Det er også BB, Brené Brown. Det er den ene. Den næste, I skal skrive ned, det er Kendall. Kender du din have? Kendall Haven. K-E-N-D-A-L-L Haven. H-A-V-I-N Haven. Han har på YouTube, det er altså YouTube det her, han har lavet et kæmpe neuroscience project. Han er neuroscientist sammen med 38 other neuroscientists. Your brain on story. Hvad er det med hjernen og historiefortælling? Hvad er sammenhængen med hjernen og faktisk et forsøg, der var bestilt af Obama i 2012. Den skal I også se. Den var 23 minutter. Det er altså Kendall Haven. Har I skrevet det ned? Hvor mange har skrevet det ned? Hvor mange har ikke skrevet det ned? Kan I se? Den kører hele tiden, den her. Og det kan godt være, det er irriterende. Men det er simpelthen for at walk the talk. For at lære jer, hvor meget I skal connecte med dit publikum. Vi går videre med The Speaking House. Starten. Jeg vil gerne have nogle af jer svare, hvor mange forskellige startmåder kan man starte på? Er der nogen, der kan fortælle mig det nu? Kom. Hvem vil fortælle mig det? Hvem? Martha? Vil du melde dig? Vil du fortælle, hvor mange måder kan man starte en tale på? Jeg ved ikke, hvor mange, men man kan... Bare du med dem, jeg har sagt. Rigtig mange måder, man kan jo stille et spørgsmål. Ja. Man kan begynde med at fortælle en lille historie. Ja. Som har en eller anden pointe, og så komme ind til, hvad man gerne vil tale om. Yes. Smadrer godt. Og det kan man gøre noget uventet, som at tige helt stille og bare stå og kigge på publikum. Yes. Efter god. Sådan der. Jeg elsker det. Smadrer godt. Altså, du skal starte explosive. Den her start, som Martha har illustreret så fint, det er start with a bang, start with a hook. Yeah, parachute yourself in into a story. Okay, hedder det også, den her metode. Altså, du lander ligesom med et faldskærm i blandt publikum, og det gør du ved at starte med en personlig historie. Du lander simpelthen ned med parachute yourself in. Genial start. Øjenkontakten, det er vinduerne. Vi starter nu på øjenkontakten. Det her, The Speaking House, det er The Speaking House, det har jeg tegnet og fortalt, fordi at folk har de samme spørgsmål, stiller de samme spørgsmål hele tiden. Hvordan skal jeg kigge på publikum? Og der har jeg sådan den regel, så folk kan huske det. Et sætningslængde på hver person. En sætningslængde på hver person. Hvad gør jeg så, hvis der er 200 mennesker i salen? Jamen, så kigger du, så vælger du nogen klokken 9, og klokken 12 og klokken 15. Klokken 9, klokken 12, en sætningslængde på hver person, en sætningslængde på hver person. Det kaldes The Obama Turn. The Obama Turn, det er øjenkontakt. Den er meget hurtigt overstået. Uret. Det er tiden. Og uret på huset, det skal lære dig at huske. I overført betydning skal du, når du skal tegne det her hus hver gang til grønne tale, så skal du huske på, når du holder talen, tiden inde i dig, den går tre gange stærkere, end den gør i virkeligheden, på grund af kortisol. Alle, når de er over på scenen, har de et meget højt kortisol. Det er blandt andet derfor, man siger Hvorfor siger man Hvorfor er der mange, der siger op på en scene? Er der nogen, der vil svare? Vi køber sig tid. Ja, men hvorfor tror... Det kan for
eksempel være, fordi man tøver, men man er ikke helt sikker på, hvad man skal sige, så man har glemt sin, man har glemt lidt af sin tale, for eksempel. Ja, men, men så er det, fordi man tøver. Ja, du er stresset, og, og ja. Når man er stresset, så tror man, at pause er no-go, at pause i lyd er forbidden, og det er det ikke. Pause i lyd, det har nøjagtig modsatte virkning på dit publikum, i stedet for øget. Øget, det stresser dit publikum. Jeg hedder Asbjørn, jeg vil gerne fortælle om public speaking. Hold en pause i lyd. Hold en pause i lyd, når du har fortalt noget. Noget vigtigt. Så kigger du på dit publikum, og det er bare et splitsekund, du skal holde den der pause. Jeg gennemgår med vilje den her meget hurtigt, fordi jeg vil gerne nå den. Så jeg skal nok prøve at holde pause alligevel. Vinduerne er ved øjekontakten. Uret, det var tiden. Altid hos bunden går tre gange hurtigere, så du skal ikke sige selvom det går tre gange hurtigere ind i dig selv. Den her ude, det her tagudhænget, det er cliffhangeren. Den hænger der. Du skal hele tiden smide så mange spørgsmål som muligt, og du må gerne smide så mange cliffhangers som muligt. Til spørgsmål, som ikke bliver besvaret. Nogle spændende spørgsmål, som du udskyder. Og det er en måde på, hvorpå du hele tiden får dit publikum til at huske på, hvad du siger, og lyt. Hvor mange kender Jim Quick fra YouTube? Han er fantastisk underviser. Hvor mange kender ikke Jim Quick? Det må jeg også meget gerne skrive ned. Når han underviser, fantastisk underviser, han taler meget om hjernen. Han er meget på scenen, han har lagt alle hans sceneshows op. Han smider spørgsmål ud til publikum hele tiden. Og han siger, han har sådan en regel, jamen hjernen, den, du skal smide to spørgsmål i minuttet. For ellers så vil folk tænke på indkøbslisten. Ej, jeg er sulten, og jeg skal lave aftensmad, hvad vil børnene have? Og vi går hele tiden over til hverdagen, hvis vi ikke hele tiden bliver konfronteret og udfordret. Du skal udfordre dit publikum med spørgsmål. Nu kommer det aller vigtigste. Hvor lang tid har jeg tilbage? Jeg har ikke selv tjekket på tiden overhovedet. Er der nogen, der ved, hvor lang tid jeg er tilbage? Er der nogen, der ved, hvor lang tid jeg er tilbage? Martina, kan du fortælle? How long time? It's still 17. I will show green when you will be on 20 minutes, but it's 17. I got 3 minutes. Okay, good. So, bogen, det her det er et bord med en bog. Bogen illustrerer storytelling. Historiefortælling, det er det aller vigtigste begreb, du kan bruge overhovedet. Du skal fortælle så mange store historier, så mange små historier. Du skal også især personlig historiefortælling. Hvis vi siger, at historiefortælling ligger her, så ligger personlig, sårbarhedspersonlig historiefortælling helt herop. Det er det stærkeste redskab, du kan bruge til at illustrere, hvad du vil sige. Så hvis du kan putte det, du skal formidle, din information ind i en historiefortælling, så kan folk ikke lade være, hjernen kan ikke lade være med at lytte. The brain wants information via a storytelling frame. Og hvad er det for en ramme, din hjerne vil have? Det er Batman, Robin, Joker, kamp for løsning. This is the frame, the best frame that the brain wants information. There's got to be en hovedperson, main character, en biperson, og så en antagonist, en fjende. Det er The Joker. Og så kamp, struggle, det er about the earth, always in Batman, Robin, Joker movie. And solution is that Batman wins. So you have Batman is the main character, Robin is the helping assistant, B-personen. The Joker, that's the enemy. Og så kampen, the struggle is about the earth and the solution is that Batman wins. That is how the brain wants a story. The information told in that storytelling frame. Now, hvis ikke du kan det, altså med en hovedperson, en biperson, en modstander, en kamp og en forløsning, så skal du gøre følgende. Fortæl, skab en spænding og komme med en løsning.
Skab en spænding. Create a struggle and a solution. Create a struggle and a solution. Nu kommer, nu tester jeg lige. Det her, det gør Martin Luther King 9 gange. Han siger 9 gange, I have a dream. Og så kommer der. Den første er, I have a dream that one day, on the red hills of Georgia, sons of former slaves, and sons of former slave owners, Baba, will join together at the table of brotherhood. Nu skal I forklare mig, hvor er kampen og hvor er forløsningen i den lille historie. Kom, hvem vælger, hvem vil snakke? Hvor er kampen og hvor er forløsningen? Skal jeg sige den igen? Kampen er mellem den historiske, mellem dem, der har haft slaver og dem, der har været slaver. Yes! Forløsningen er det øjeblik, de sætter sig ned sammen omkring det, der er mere vigtigt. Guld, diamant og ædelsten. Husk det. Altså alt, hvad jeg bruger, må I bruge. I må bruge The Speaking House, I må bruge Martin Luther King. Men det er bare en genial måde at forklare det samme med Obamas. Yes, we can tale. We don't have a white America, we do not have a black America. We have a United States of America. Det er også en lille historie, med en, som I kan se, og I vil ongoing, nu vil I kunne se igen og igen, når I hører politiske taler, og nogle af dem har jeg skrevet, så vil I høre, at der er mange små kampe med forløsninger. Det er fordi, det virker. Det er sådan, man får flere stemmer som politiker. Når jeg skriver politiske taler for politikere, så laver jeg altid nogle små historier. Nogle små personlige historier for de her politikere, som de skal fortælle, når de er ude og får flere stemmer. Det samme med ledere, med CEOs. De skal også blive personlige og få start med en lille personlig historie. Og det behøver ikke at være en sårbar historie, som jeg fortæller. Det kan også være en historie om hunden derhjemme. Bare du inviterer indenfor i dit hjem og fortæller lidt om dine børn eller din kone, eller at de dyrker yoga hver morgen. Altså, du skal bare lige invitere indenfor. Og så vågner folks hjerner. Det var den sidste, det er den lille tændstikmand. Det er en mand, den tændstikmand, og det er kropssproget. Jeg får altid det spørgsmål, hvordan skal jeg stå og tale? Og der er det, du skal stå og tale og bruge dine hænder, som om du havde en samtale med din bedste ven. Så hvor end du meget bruger dine hænder og så videre, du kan jo invitere din bedste ven hjem. For hvis du er meget i tvivl om din egen kropssprog, så inviterer du din bedste ven hjem, så optager du på kamera, og så står du og fortæller en historie til din bedste ven. Den måde, du står helt naturligt og fortæller en historie til din bedste ven på, det er den måde, du skal stå på scenen på. Når du taler til mange mennesker, så skal du altid tag det som one-to-one person. Altså, du skal altid tale det som, nu kigger jeg på ham, så har jeg en personlig samtale med ham. Nu går jeg derover og kigger på hende, så har jeg en personlig samtale med hende. Når du skifter rundt i rummet, så prøv at forestille dig, at det er en personlig samtale. Så vil du connecte meget mere. Og du vil have meget mere tydelighed i dit kropssprog. Jeg vil ikke give jer flere redskaber, det var mere end nok. Så Det var mig fra nu af. Nu kan jeg godt tænke mig at høre jeres jeg håber, I har nogle spørgsmål til mig nu. Ja. Så jeg vil ikke give jer mere. Jeg kan give jer meget mere, men det er op til jer nu. Tak. Er der spørgsmål? Ja, okay. Nej, jeg klappede bare. Nå. Så har jeg et spørgsmål. Du snakker om at lave de her cliffhangers. Ja. Sker man så ikke, at folk tænker at få meget over dem, i stedet for hvad det egentlig er, du sidder og du så fortsætter med at snakke? Godt spørgsmål. Rigtig godt spørgsmål. Nej, det gør man ikke. Jeg opdagede selv virkningen af cliffhanger. Jeg interesserer mig meget for arkeologi. Og jeg hørte foredrag om en meget berømt arkeolog, som fortalte om det første menneske. Fundet af det første menneske. Fundet af det første menneske, det har stor interesse, fordi hvornår determinerer man, at mennesket gik fra abe til menneske? Hvornår er det der fund af det første menneske? Hvorfor er det ikke en halvabe? Hvorfor er det et menneske, man har fundet? Hvad er det der? Og det er sådan en ongoing debat, ikke? Så siger han i den her, han var fantastisk foredragsholder, jeg vil vente med at fortælle jer om, hvorfor
at det er fundet af det første menneske, det her skelet, vi ser her. Jeg vil lige gå videre med noget andet. Så begyndte han på noget andet. Og den hang, det var noget det første, han startede med. Jeg vil lige vente med svaret, siger han. Jeg vil lige vente med svaret. Og vi sad bare der, ah, det gør han ikke. Altså, det er noget det spændende, det er, hvorfor var det lige det der, det første menneske, der var fundet. Og jeg tænkte, wow, altså, den tager jeg. Og det er noget af det, jeg prøver, uanset hvad jeg taler om, jeg taler om mange forskellige emner, det er noget af det første, jeg prøver at gøre, det er at give den der cliffhanger, som jeg venter med svaret på. Det er en cliffhanger, ja. Var det svar nok? Ja. Det er godt svar. Jeg har også et spørgsmål. Ja, kom bare. Har du oplevet, der er nogen, der, altså blandt publikum, der er sådan lidt smarte og sådan kommer med lidt dumsmarte kommentarer og prøver lidt at tage styringen? Hvad gør du med sådan nogen? Aldrig. Altså, jeg har en rigtig god følelse af, om publikum er trætte, og om der sidder nogen, der er irriterende og sådan noget, men hvis jeg selv starter med en personlig sårbarhedshistorie, så kan jeg love dig for, at der er ingen, der angriber mig. Og jeg starter gerne med enten Martin Luther King, eller med en personlig sårbarhedshistorie. Alt afhængig af, hvis rummet er meget negativt, og jeg kan mærke, at de er trætte, altså negativt trætte, altså ikke sådan negativt på mig jo, så smider jeg dem ud i min farhistorie. Og det virker hver gang. Altså, hvis der havde været nogen med en kniv eller et våben, altså kniv i gårsøjne, ikke? Med en stikpil, så er den i hvert fald lagt ned. Du angriber ikke nogen, som har tur ved sårbarhed. Det har jeg aldrig oplevet. Så det er simpelthen også et forsvar. Noget andet, jeg gør også, det er, at jeg møder altid op i rigtig, rigtig god tid, og så går jeg rundt og hilser på folk. Også selvom jeg har præsteret at hilse på 600 mennesker. Hvordan gør jeg det? Jamen det er fordi, at jeg står i døren, hvor de kommer ind. Så står jeg bare og trykker i hånden og smiler. Og bare det der at trykke i hånden og smile, og dejligt at komme, godt at se dig, velkommen og smiler. Huh? Og giver dem det smil der. Det gør også, at folk bliver meget mere positive. Så jeg prøver at hilse på folk. Og det gør jeg faktisk mest for min egen skyld. Jeg gør det ikke så meget for publikums skyld. Men jeg gør det for at få min egen kortisol ned. Altså man vil altid have et højt kortisol, især det havde en overgang, hvis der er over 200. Men den er jeg kommet over. Men der havde jeg en eller anden, du ved, så blev jeg ikke så nervøs, når der var 200 derovre. Men ikke så meget nu. Jeg har også lige et spørgsmål. Ja. Det er fordi, jeg i forbindelse med mit arbejde, så tænker jeg på, at jeg vil gerne prøve at undervise mere og mere. Og så tænker jeg, hvordan man kan man, er der noget af det her, hvordan man kan sådan overføre? Fuldstændig. Alt. I forhold til sådan en faglig undervisning. Ja, ja, meget. Jeg har lige faktisk i dag været inde på universitetet, hvor jeg underviser en gang imellem, og der var der en artikel, en genial, og I skulle næsten se den, et årets underviser. Og så det er et genialt interview med ham, fordi han blev spurgt om, tillykke med årets underviser, hvordan underviser I? Men så siger han, jeg underviser ikke. Jeg stiller spørgsmål. Jeg lærer folk, altså et eller andet emne, for eksempel, hvad kan samfunds, at han er, det var jura, hvad kan de mulige farlige konsekvenser være af artificial intelligence? Så udleverer han nogle artikler om det, og så skal folk gå i grupper og debattere de der artikler. Og så siger han, med vilje står jeg ikke og underviser. Det er jeg fuldstændig imod. Folk skal på, så jeg stiller spørgsmål. Det er eleverne selv, der underviser sig selv. Og de sidder inde med enorm viden. Der er jo 25-30 elever, så det er mig gange 30. Altså, I skal næsten lige... Jeg har den her. Vent lidt.
Okay. Den er... jeg er simpelthen et kreativt rådhoved. Ja, det var spændende at læse op, fordi den artikel illustrerer, hvordan du virkelig, hvorfor han får den pris. Han får jo den pris som universitetets årets underviser, fordi at han virkelig kan finde ud af at engagere eleverne. Det samme gælder public speaking, at du virkelig kan finde ud af at engagere publikum. Jeg starter med at gennemgå The Speaking House. Så siger jeg altid til dem, nu skal I høre efter, venner, fordi I skal kun de her redskaber, for I skal bruge dem lige om lidt på scenen. Altså, du skal endelig hele tiden opfordre folk til at høre efter, og du skal have alle mulige begrundelser til, at folk skal høre efter. Især hvis I selv skal op på scenen, så kan jeg love dig for, at de begynder at skrive ned, når jeg siger den sætning. Wow, ja, I skal i grupper, så skal I bruge det her redskab. Jeg gør noget andet også. Jeg gør folk sikre, fordi jeg siger også til dem, feedback bliver kun positiv. Jeg tror ikke på negativ feedback, jeg tror på positiv feedback. Så I kan være fuldstændig rolige, alle grupperne. Vi skal give hinanden feedback. I skal give den gruppe, der er oppe på scenen, feedback. Om de brugte, hvordan de brugte The Speaking House. Var der øjenkontakt? Hvordan var starten? Startede de med at stille spørgsmål? Husker de at løfte deres arm? Hvordan var tiden? Holdt de pauser? Var der spørgsmål? De tre forskellige spørgsmål, man kan stille, huskede de det? Men I skal huske, når I evaluerer gruppen, skal det kun være positivt. Og det er simpelthen et... Jeg har haft utallige af de her workshops. Og det er en sikker vinger hver gang. Fordi det gør folk sikre, men det gør også, at de lytter. For jeg siger til dem, at de skal bruge redskaberne. Altså, folk de er jo bange for at være på scenen, især over for fremmede mennesker. Så starter jeg med at spille skør, jeg laver lidt stand-up, jeg tager pis på mig selv, jeg får folk til at grine, jeg laver altid power pose med skrig. Hvor mange herinde har set Amy Cuddy's TED Talk, The Power Pose? Hvor mange herinde har ikke set Amy Cuddy's TED Talk, The Power Pose? Jeg har set din screen i den der event hos København, Laugh Out Learning. Okay. Jeg har jo flere hundrede videoer på min YouTube-kanal. Reklame. Og så jeg ved ikke lige, hvad for en du snakker om. Men det, at folk skal stå sådan her i en powerpose med skrig, det gør også, at altså, de griner. Du starter et latterbrøl. Du starter en latterbølge. Og så er det ligesom, så kan det ikke være mere skørt. Og det gør folk, de slapper meget mere af på scenen. Så hver gang, inden hver gruppe går op og opfører det her rollespil, som det er, og bruger The Speaking House hver gang, så skal man op i en powerpose med skrig. Og det gør, at den gruppe, der står op på scenen, og så laver vi, nu laver vi powerpose med skrig for gruppen, der står på scenen, og så skriger man. Det gør, at den gruppe, der står op på scenen, slapper skide meget af. Nu må jeg hellere holde en pause. It's your turn. Har I nogle flere spørgsmål? Eller skal jeg... Jeg venter på, at nogen stiller et spørgsmål. er der ikke flere spørgsmål? Jeg har brugt min tid, har jeg ikke det? Skal I ikke til? Det er lidt ved at være derudover. Ja. Ja, vi er jo så glade for at have dig, så det går nok. Hemmeligheden er også, du skulle ikke være den første her, der er gået over tid. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du kom, og det var meget interessant. Det er mest altså nogen, der har taget indtil videre at tale, så jeg håber, at det bliver anvendeligt for mange af os her, jeg ved, at det bliver det for mig. Så vi har jo en tradition, når nogen har givet tale her, det er jo, at vi husker at sige tak. På den rigtige måde. Så har vi en tale mere, som I kan huske. Det er en lidt kortere tale. Det er jo Martha, der har en 2-3 minutters tale. Det er jo spændende at se. Og den hedder Opblocking af konkurrenceånden i Aalborg Toastmasters.
Barta, opblokking af konkurrenceånden i Aalborg Toastmasters. Barta, scenen er din. Tak, kære Toastmaster, og god aften, kære fellow Toastmasters og gæster. Nu skal jeg bruge Asbjørns trick her og sige, hvem har erfaring med at skrive en blog? Og så må I gerne rejse hånden. Så skal jeg høre, hvem har ikke erfaring med at skrive en blog? Ja, der var lige et par stykker til. Så den her lille tale handler om en serie på 8 blogs, som jeg skrev i forbindelse med forud for Aalborg Toastmasters konkurrence.